18-årige Connie er gravid i 8. måned og er taget hjem til sin veninde Mille Louise, der har sønnen Olli på 2 måneder, for at få nogle gode råd om, hvad det indebærer at være mor. Ved I, hvem faren til Dina? Ej, altså, det var jo rimelig vild periode. Det kunne både være Danny ned fra Sonny, eller Gøkken fra Pizza House, du ved. Pizza House. Har med det gode pizzabrød, ja. Ja, lige præcis. Vi overvejer at få lavet sådan en NDA-test. Du mener en farskabstest? Ja, den nede hos lægen. Men så skal jeg have der sæd, og jeg gider bare ikke være sammen med dem igen. Nej. Altså, det var meget sjovt første gang. Ja, altså... Og det var første en og sidste gang, og så er det nok også det. Man kan jo ikke bare gå ned på Pizza House, så jeg vil gerne have en stor calzone med ekstra salatdressing. Ej. Så er det godt. Hvad gør du egentlig, hvis barnet bare bliver ved med at skrige? Altså, hvis det bare ikke vil stoppe? Jo, men altså, så er det så der, hvor man smøger hen. Det var det. Så er det så der, at jeg så lige tager en pakke cigaretter med ud, og lige tager en tænkepause, og lige får lidt tid til mig selv, ikke? Mm. Det er en meget god idé. Mm. Jeg har hørt noget med, at det ikke er så sundt, når man ryger, altså efter barnet er blevet født. Nej, altså min mor, hun røg jo, da hun var gravid, og da hun havde født mig, og efter det, og jeg har jo ikke taget nogen skade. Ellers ville hun nok kunne se det og høre det. Nej, det har du i hvert fald ikke. Mille Louise har hidtil ammet Olli, men skal nu for første gang prøve at bruge modermælkserstatning. Fuck. Ja, så ryster vi den bare sådan her. Det må være fint. Det blandes op med 2 dl vand. Det passer vist nok op med 460 ml. Nej, det bliver bare sådan her. Altså grunden til, at han får det her, det er jo for, at jeg ikke får hængebryster. Det er ikke nogen, der gider have, vel? Ja, den så der rimelig klar nu. Mille Louise har lagt Olli i seng efter at have madet ham. Hende og Connie skal nu venindehygge lidt i fred og ro. Tjære, nikotin, kolitte. Hej. Så sover han endelig. Jeg kommer sådan til at tænke på, er det rigtigt, at deres lort ligner remoulade? Og jeg virkelig ikke fordrager remoulade. Ja, det er rigtigt, men altså, det vender man så hurtigt til. Det er som helt lyst til pomfritter, når man tager det. Jeg har faktisk begyndt at spise rigtig mange pomfritter. Jeg har hørt, at det er godt for baby, hvis man spiser mange grøntsager. Marie Kruse Skole. Til dig med ambitioner.